Hej og velkommen til den halve time her på TV Glad. Jeg er dagens vært, Chris Palmgren. I dag har vi to indslag, vi skal se. Den ene handler om en dokumentarfilminstruktør, og den anden handler om vikinger. Med mig i studiet i dag har jeg tre gæster, som skal være med til at diskutere de her forskellige indslag. Jeg har Anders Jensby, Amir, som jeg er rigtig dårlig til at udtale efternavn til, Beowulf. Næsten rigtig. Beowulf. Beowulf. Og Karina Yde. Velkommen til jer tre. Tak. Det første indslag, vi skal se i dag, er Maria Plovmann, en tidligere elev her på TV Glad, som har interviewet dokumentarfilminstruktøren Michael Grausen. Han har lavet en dokumentarfilm, der hedder Drømmen om Danmark. Og noget af det, som Maria snakker med ham om, er blandt andet, hvordan han har lavet det, og hvordan man kommer i gang med at lave dokumentar, fordi hun har en drøm om selv at kunne lave det en dag. Og lad os se det her. Jeg hedder Marie Plovmann, og jeg har taget en særlig tilrettelagt ungdomsuddannelse inden for tv og film. Jeg har haft en lærer, som hedder Michael Graversen, som er dokumentarinstruktør. Og derfor er han mit kæmpe forbillede inden for film og tv. På grund af ham fik jeg selv en drøm om at blive en dokumentarfilminstruktør. Men hvor svært er det egentlig at lave en dokumentarfilm? Det satte jeg mig for at spørge Michael om. Hej, jeg hedder Marie, og jeg har fanget dig med fiskekrogen. Ja. Vil du ikke starte med at præsentere dig selv? Jo, jeg hedder Michael Graversen, og jeg er dokumentar- og filminstruktør. Ja, ved siden af sit arbejde som lærer for mig, har Michael Graversen lavet to dokumentarfilm om flygtningebørn. Ingenmandsland og Drøm om Danmark. De er blevet internationalt anerkendt, og de har vundet priser. Michael Graversen får årets Salarmfilmpris for to film. Ingenmandsland, som vi viste i 13, og som på mange måder jo er baggrunden og optakten til Drøm om Danmark. Det ser legende let ud, når han står der med blomster og lys. Men forud for det her ligger overvis af hårdt arbejde. Michael Graversens seneste film hedder Drøm om Danmark. Og i den følger han drengen Vasi, som går under jorden og rejser til Italien for at få søgt asyl, efter han har fået afslag i Danmark. Hvordan har det været for dig at følge et ung menneske på flugt? Det har været ekstremt hårdt. Det har det. På mange forskellige måder. Følelsesmæssigt, men også praktisk. Hvilke problemer kommer du ud for undervejs med filmen? Jamen altså, jeg tror alle faser af filmen har været svære og har været problematiske. Hvornår mødte du Vasi første gang? Det er næsten, ja, måske næsten 5 år siden nu. Vi har mødt ham på et børneasylcenter i Jægerspris for uledsagede flygtningebørn. Jeg vidste godt, at han havde fået sit afslag, men jeg vidste ikke, hvad der ligesom ville ske eller hvad han ville gøre. Men så ringede han så en aften og sagde, at nu var han altså gået under jorden, og han havde forladt centret. Og så og spurgte han, om jeg ikke kunne møde ham ned på hovedbanegården, hvor han var. Hej, vi er på vej nu til der Valby. Ja, mig og så min ven der, ham der, så Michael eller sådan. Ja, lige nu vi er på vej, vi kommer om lidt. Da han så ligesom ringede og sagde, at nu gik han under jorden, så kunne jeg godt se, at der ligesom var et anslag til en film, som kunne blive interessant. Vasi rejser til Italien, skjult for myndighederne, og Michael følger med ham og filmer med sit eget kamera. Men det er ikke helt let at få et dokumentarfilmprojekt som det her til at gå op med familielivet derhjemme. Han sagde, at jeg tager afsted fredag. Fint, og jeg havde ligesom fået børnepasning og alle de der sådan praktiske ting, man nu skal, når man er familiefar. Og så ringer han jo på dagen og har hørt, der er nogle drenge, som har sagt, at lige nu skal man ikke tage afsted, fordi så får man ikke ophold og så videre. Og så aflyste det hele, og så gik der 3-4 dage, så nu tager jeg afsted. Så nu skal vi afsted med det samme. Så det var sådan, jeg blev virkelig nødt til hele tiden at være standby. Det kan altså være rigtig svært, når man også skal have en familieliv til at køre. Jeg skal forlede efter nogle politikker, så kan de tage mig afleveret til asylcentret. Vasi søger asyl i Italien. Han venter på afgørelsen i mere end 1 år. Det er en barsk tid, og en del af den lever han som hjemløs. Michael besøger ham regelmæssigt. Hvorfor det taget så lang tid at lave den her film? Fordi at det er et utroligt svært
emne at lave film om. Og det er utrolig svært at få adgang til det her miljø. Og også fordi, at jeg også gerne vil følge en udvikling over længere tid. Og så må man give sig tid. Altså man kan sige, at Vasi er, som nogle af de andre afghanske drenge, jeg har mødt, så er han fyldt med mistillid og stoler ikke rigtig på nogen. Så, og jeg tror også, at han har været nogle gange været lidt i tvivl om, hvad min rolle i virkeligheden er. Om jeg også har været der som et menneske, det har jeg også prøvet at gøre klar for ham, at det har jeg også været. Men det har været svært, fordi han også har haft så mange humørsvingninger og er jo traumatiseret. Da vi skulle have den sidste scene omkring, da han får ophold, der tror jeg, der var dernede en måned. Altså, og han havde sagt, at jeg ikke måtte filme, og fint nok, så hang vi bare ud sammen og sådan noget. Og så til sidst så sagde han, at jeg gerne måtte filme lidt. Og så var der ikke flere penge, og så gravede jeg lidt uklar med en producer omkring det, og så måtte jeg tage hjem. Og så lige da jeg tager hjem, så tog der efter, så for han skulle til svar. Og så må Michael smide alt, hvad han har i hænderne, og skynde sig tilbage til Italien. Så lille røg, jeg har fået den. Yes, sir. Hvor var det? Hvor mange? Ja, 5 år. Tillykke! Det er godt. Hvad har været det sværeste at lave den her film? Jeg ved ikke, om der er én ting, der har været svært. Jeg synes, det er sådan mængden af det hele. Altså, jeg synes, at det har været et konstant mental pres og stress. Især de der situationer, hvor jeg synes, jeg er blevet desperat, har været rigtig svære. Mm. Hvor jeg har investeret et par år, og ikke har andre projekter, og ikke har penge, og han så siger, nu er slut. Du må ikke filme mere. Og sådan, så ved jeg godt, at jeg ikke har nok til at kunne lave en film. Det har været en udfordring, det der med, at jeg så ikke har prøvet at presse ham i den henseende. Og skulle simpelthen erkende, at det kan godt være, at den film aldrig bliver til noget. Men nu, når det er så hårdt at lave en dokumentarfilm, hvorfor er det så, man gør det? Man kommer ud med nogle vigtige budskaber. Det tror jeg, Michael han gør. Hvorfor er det en vigtig film? Jeg synes jo, den er super vigtig, fordi jeg kender Vasi, jeg kender de her drenge, og jeg har et forhold til dem. Men jeg synes, det er en vigtig film også for andre mennesker, fordi at det giver, hvad skal man sige, et menneskeligt ansigt på mange af de ting, man vil diskutere, og en politisk. Hvad er det vigtigste budskab i filmen? Jamen, det er jo noget med menneskelighed, at vi skal passe på hinanden, og at især dem, som kommer som uledsagede flygtningebørn til Europa, ja. Og dem har vi et særligt ansvar overfor. Hvordan er din film blevet modtaget? Meget overvældende. Med din særlige vægt på de helt unge flygtninge, de udledsagede flygtningebørn, vækker du vores dybe bekymring for de mange unge liv, der ikke får lov at udfolde sig under de vilkår, som de må leve under. Jeg blev meget overrasket egentlig over, hvor meget den har påvirket nogen. Og det synes jeg jo, at det er det aller ypperste, man kan opnå, det er, at der sidder et almindeligt menneske derude og ser den film og bliver rørt af den. Hvordan er der blevet en slags talsmand for unge på flugt? Det er stolt af. Jeg er vildt stolt af. Altså, det giver mig, det giver mit liv mening, kan man sige. Rent basalt. Ja. Og det synes jeg er fedt. Kan du ikke bare sidde og give 3 gode råd til dem, som drømmer om at blive dokumentarist? Det kan jeg. Jeg kan i hvert fald prøve. Vedholdenhed er noget af det allervigtigste. Fordi at man har jo med virkelige mennesker at gøre. Og det er nogle gange en dans, altså. Og der er det vigtigt, at man bliver ved med at danse, så man ikke giver op, når man får nej, eller når der kommer modstand på osv., selvom det er pissehårdt. Altså. Så er det vigtigt at blive ved og holde ved, indtil man har en film i hånden. Og så er det også at gå ud i virkeligheden og møde nogle mennesker, og være interesseret i dem. Og så også lyt. Gå ind i dig selv, find ud af, hvad din egen stemme er. Hvem er du selv? Altså, når du finder ud af, hvem du selv er, så kan du måske også finde ud af, hvilke type film, du gerne vil lave. Tak, fordi du gad at mødes med din time. Selv tak, Marie. Selvom det er så monsterhårdt at lave dokumentarfilm, som Michael han fortæller her, så har jeg personligt selv fået meget mere blod på mine tænder til at gå videre med at lave dokumentarfilm. Og jeg er i gang med at lave en film om min håndboldklub om mig selv. Stort tillykke til, at han vandt de her to priser. Men Carina,
Kan du sætte dig ind i det der med at være en flygtning, der kommer til et andet land og får afslag, og så er nødt til at gå under jorden? Det kan jeg faktisk godt. Jeg har haft en libanesisk lejer som studerende, og det er utrolig hårdt hele tiden at skulle kæmpe for at kunne komme på studiet. Du skal selv betale, du skal selv være op på, hvad regler der er og sådan nogle ting. Der er ikke nogen, der lige hjælper. Og det kan også godt være, at der lige pludselig ikke er nogen bolig. Og hvor skal man så være? Har du ikke nogen penge, så ryder du ud. Og man vil jo ikke så gerne ryde ud, når man studerer. Han vil selvfølgelig heller ikke ryde ud. Han vil gerne blive her. Ja, han vil det gerne blive. Det kan jeg sagtens forstå. Og så var han nødt til at flytte til Italien. Og ja. Heldigvis for ham fik han så sin... Så fik han så heldigvis noget, men den kamp, den er utrolig hård. Men lykkedes det så for din ven, at lige har... Ja, det lykkedes, og det... Altså, hun er glad i dag og kan lave sin studie færdig nu, ikke? Det kan du måske snakke lidt mere om, Mia. Er det ikke noget med, at du har en baggrund for sådan noget? Altså... Jeg er meget rørt af en grund i det her, fordi Michael Graversen, som gør, at vi i princippet kan blive boende i Danmark, hvis du spørger mig. Nu kender jeg også Michael Graversen personligt, men en af de grunde for, hvorfor jeg er blevet dansk journalist, er også fordi, at jeg har en frustration af, at der er vildt mange danskere, ikke alle danskere, men der er vildt mange danskere, som siger, at man som flygtning og som anden generations indvandrere ikke er velkommen i Danmark, fordi at man nasser for samfundet osv. Det skal jeg ikke blande mig i, at man synes det. Jeg siger bare, at den store chance, jeg har fået for at komme til Danmark, hvis jeg ikke fik asyl i 93, så var jeg blevet slået ihjel. Og hvorfor jeg nævner det, det kan I faktisk se på vores Facebook, se lidt mere om det. Men hovedsagen er ved det her, det er, at det Michael Graversen laver med den her fyr, hvis han rejser tilbage, så har han ikke en fremtid. Det handler ikke om, at anden generations indvandrere og flygtninge kun nasser på samfundet. Det handler om, at vores generation, som er flygtninge som mig, skal have strammet linen. Det kan jeg godt forstå. Men fra at stramme linen til at sige, du er ikke velkommen, og vi bliver nødt til at sørge for noget andet. Nej, det man gør, det er, at man siger, du er ikke velkommen, du skal hjem. Og det er det, der er så frustrerende. Og det, som de danske journalister gør, og det, som dokumentarisme gør, sådan en som Michael Graversen, de gør det, at de kommer frem i lyset. Men kan du gøre det ganske kort, bare sådan så vores seer med, hvor er det, du kommer fra? Jeg er bosnisk flygtning. Og nu bliver jeg betragtet som anden generation til indvandrere, fordi jeg har dansk pas, og min familie er første generation. I det store hele var jo, at jeg kom hertil som bosnisk flygtning i 92. Fik du så også kun 5 år? Eller? Jeg fik et år. Du fik et år? Og inden da, så boede jeg 3 år i Danmark. Med uvidsheden om jeg fik lov til at blive her eller ej. Og det er jo takket være, Birte Weiss, og stor hilsen til hende, hvis hun ser det her program. Det er jo takket være hende, at sådan en som mig har fået lov til at blive her. Mange af os jo rigtig glade for. Det er jo det der med at lave dokumentarfilm og sådan noget, det tænker jeg kan være rigtig hårdt. Jens By, er det noget med, at du sidder og laver en? Ja, det har jeg faktisk, Chris. I forbindelse med, at jeg har taget en uddannelse som film- og tv-assistent her for 1,5 år siden. På Cortez? Ja, på teknisk skole.
var en af vores opgaver, at vi skulle lave en dokumentarfilm. Og vi skulle lave den med en journalist, der hedder Torben Brandt. Vi fik lavet det her hovedinterview, som var sådan startskud til, hvad skal den her historie handle om. Og det lavede vi på cirka altså en aften, ikke? Altså, hvor vi så kørte ud hjemme i hans lejlighed og sådan stillede udstyr op og sådan nogle ting til det. Og brugte så de der sådan 2-3 timer hos ham, ikke? Og lavede en tur med ham. Og gik hjem og lyttede det. Og fandt så ud af, sådan, hvad har vi brug for nu her? Okay, han snakker noget om, han blandt andet er med til at undervise andre folk i, hvordan de bliver bedre til at bruge deres stemmer og sådan nogle ting. Og sad ude og også omkring med, han laver nogle projekter. Han har blandt andet lavet et dokumentar, radiodrama, omkring noget med Syrien også. To journalister, der sådan prøvede at stoppe krigen i Syrien. Og synes, det var mega spændende. Så lavede han et radiodrama over det. Mm. Og ud fra det, han så fortalte det, at der var så ideen, at vi så skulle lave nogle scener med ham, altså, hvor han også var med til nogle møder omkring de her ting. Altså omkring med at projektere ham her manden, Torben Brandt. Og hans passion for radio. Mm. Han har jo lavet radio i rigtig mange år. Det er også fedt at lave en dokumentarfilm om det. Mm. Den næste video, vi skal se, skete før radio og tv blev opfundet. Vi skal nemlig sammen med vores kollega over i Esbjerg-redaktionen til Ribes vikingecenter, hvor der går levende mennesker rundt og viser, jamen, hvordan var det i vikingetiden, hvor der ikke fandtes tv og video, eller tv og radio, og det kommer her. I dag er jeg taget til Ribe Vikingecenter for at tale med vølveren, bønderen og en viking. Lad os se, hvad der sker derinde. Hvad er en vølv? En vølv kan nærmest betegnes som en slags troldkvinde. Vikingetidens shaman, den nordiske shaman. Jeg arbejder med healing ved hjælp af planter og ved hjælp af sang. Sangen kaldes for galter. Jeg giver gode råd ved hjælp af runer. Jeg har kontakten til guderne. Hvad er det ellers, en vølv laver? Jamen, en vølv kan lave en ceremoni eller en seance, der kaldes for en sejt, hvor vi går i trance ved hjælp af sang og henter svar fra den anden virkelighed, fra gudernes verden, på det, som folk har at spørge om. Er det sandt, at vølven var den, der fortalte Odin, alfaderen, om Ragnarok, og hvad der ville ske? Det er korrekt. Vi har et kvad, der hedder Vølven spot om, hvor der siges, at ene sad hun ude, da den gamle kom, og så fortæller hun så. Han beder hende om at fortælle, hvad der skal ske, giver hende ringe, og så fortæller hun så hele forløbet fra verdens skabelse og til Ragnarok, og også hvad der skal ske efter Ragnarok. Hvad er det, en bønd laver? De passer dyrene. Der er jo rigtig mange dyr, der skal passes her på gården. Der er køerne, og der er hesten, og gæs og hønsene. Og de ligger jo æg. Og dem får vi jo nogen af, men nogen af dem ruger vi også. Så får vi kyllingesteg til vinter. Er der andet ved en bønd, ud over at passe på heste, fårene og lave mad og passe på de andre dyr? Jamen, det er jo marken. Vi skal jo have noget klar til vinter, som vi har de forskellige afgrøder. Der er rigtig meget, der skal passe på en gård, for at der er både mad til dyrene og til os selv. Og så skal vi også slagte over et tidspunkt. Når vi kommer lidt længere hen, og det bliver lidt koldere, så slagter vi jo ned til vinter. Der slagter vi lam, og vi slagter griser og høns og gæs. I gamle dage, i vikingetiden, der var det en, der boede i Norden, og så kaldte man især de der røverbander, som røvede i udlandet, som man kaldte vikinger. Hvad er det, en viking gør, når den tager ud og sejler mod verden ud over plyndrer? Jamen, vikingerne var rigtig gode til at sejle, så de har taget ud og handlet.
De kunne selvfølgelig også tage ud på små både og fiske og sådan noget, men du tænker nok på dem, der er draget ud på store både, og de har taget ud dels og handlet, men også og i deres krigsskibe, deres drageskibe, som var meget hurtige, og så plyndre klostre og hvor de nu kunne slippe afsted med det. Hvis man døde ærefuldt, hvordan blev man så begravet? Hvis man har været rig, de allerrigeste, jeg har hørt om, der har de faktisk fået et helt skib med sig og blevet lagt på skibet med en masse gravgaver. Det kan være heste, det kan være smykker og seletøj og hunde, måske ovenikøbet nogle trælle. Og så er hele baduljen måske blevet sat ild til at skubbe ud på havet, eller sat ind i en gravhøj. Og så lagt til, så man ligesom kunne forestille sig, at man kunne sejle til det næste liv og have alt sit huskeråd og trælle og væve og det hele med sig. Så hvis man har været rig, så har man død på den, blevet begravet på den måde. Og hvis man bare har været en fattig bonde, som drog med ud på togt, ja, så har man altså måske bare ligget rådent op på slagmarken og blevet spist af ravne. Hvilket våben var det, en viking mest brugte i sin kamp? Så vidt jeg ved, nu er jeg jo ikke kriger igen, vel? Men måske kan I finde en kriger og spørge. Men jeg tror, det var rigtig meget øksen. Fordi den kunne man faktisk også bruge til at hugge brænde med og tage andre nyttige ting. Og sværdet, det er selvfølgelig det, man er stolt af, og det kan gå i arv. Men det er rigtig meget jern og så videre at bruge til, ja, kun til krig, ikke også? Og man har jo også hverdagsliv ved siden af. Ja, det er jo en meget interessant historie og en meget spændende tid, Karina. Hvis du levede vikingetiden, skulle du så være den der tolkvinde? Det kunne jeg godt forestille mig, at jeg kunne, ja. Sådan så du kunne gå i transe og lave sanger og alt muligt? Ja, jeg er ikke sikker på, at det ville lyde særlig kønt, men det var ikke der sagde. Nej, der står ikke noget om, at skønheden skal være en del af jobbet. Men du kunne godt se dig selv som sådan en? Ja, det kunne jeg egentlig godt. Hvad er det, der tillokker dig? At være en wolf, eller hvad det nu var, den hed? Det har nok også noget at gøre med det, jeg egentlig har lavet før. Der får mig til at sige, at det kunne så godt være det. Fordi at da jeg var mindre, havde mine forældre trukket mig igennem masser af alternative, mærkelige ting, som, ja, altså det kunne jeg fortælle om herfra til i morgen, for så mange ting, at de prøvede. Ja. men det har så gjort, at jeg selvfølgelig også så måske selv er kommet lidt ind i det. Og da jeg så blev alene, det kan godt være svært pludselig at have været i et forhold, og så blive alene, jamen så skulle der ligesom ske et eller andet. Og jeg sagde, hvis ikke, nu er jeg ikke normal, og sådan er det, jeg har fået et handicap, så må jeg også lave noget, der ikke er normalt. Sådan er det. Og så gik jeg ind i den verden. Så derfor kunne jeg godt se mig selv som lige præcis hende. Ja. Det er jo meget fedt. Hvad med dig, Jens By? Skulle du også være sådan en, der var i transe og sang alle mulige mærkelige ord? Jeg har ikke lige kunne se mig selv i det mode, men altså, jeg kunne måske godt forestille mig at være ham smed, man så derinde. Altså det der med at finde på ting, altså regne ting ud. Vi har en eller anden opgave, vi skal gøre sådan og sådan her. Og regne sådan nogle ting ud. Hvad gør vi nu? Det er sådan nogle ting, synes jeg faktisk er meget fedt. Det var også noget, det smeden han gjorde. Altså hvordan reparerer vi det her svær? Eller den her økse? Så. Men udover det, at du gerne vil være smed, tror så, at du vil kunne overleve i den tid. Der skulle man jo være rimelig stærk og helst kunne, med alt respekt, kunne se og. Nej, det plan tror jeg ikke, jeg ville kunne. Altså, og jeg tror heller ikke faktisk, at jeg ville have overlevet. Altså, for at være ærlig, jeg tror nok, de havde valgt, at det skulle være svært. Vi kaster ham her i elven nu og drukner vores barn. Altså, fordi jeg er jo født med det her fra fødslen. Med det synshandicap, jeg har. Så det tror jeg bestemt ikke, jeg var. Jeg tror, mange af os på TV Glad vil have muligvis været blevet kastet i søen sammen med dig. Ja. Det man skulle jo være lidt. Jeg vil ikke have noget at blive
noget som helst. Nej, det er selvfølgelig. Fordi man skulle jo være rimelig stærk og kunne trække et svær og kunne nedlægge, ja, alt muligt. Altså, nu siger du det der, det er faktisk meget interessant, fordi det der skete i 90'erne der, hvor jeg er fra 86, og det der skete der i 86 og i starten af 90'erne, var jo, at der hvor jeg kommer fra, der troede man ikke rigtig på det, som Jens By siger, jeg var nok blevet kastet i søen, ikke? Og det var jeg nok seriøst blevet. Altså den eneste grund til, at jeg har fået lov til at overleve og være den, som jeg er i dag, det er jo takket at være min mor og far. Og min familie i det hele taget, fordi at det her med at være, altså at være handicappet, jeg har det ikke fra fødsel. Jeg blev tabt af en sygeplejerske, da jeg var en uge gammel. Hun skulle vise min mor, hvordan man badede i et spadebarn, fordi jeg ved ikke, hvad man gør i Danmark, men på de bosniske hospitaler dengang, der fik du vejledning i, hvad du gjorde i de forskellige situationer, inden du blev sendt hjem. Så der var, og det skulle hun så aldrig se, fordi det hun så, og det hun har printet, altså min mor, det hun har printet på sin nat hende resten af sit liv, og det er nok også det, der kommer til at slå hende ihjel i sidste ende. Det var hendes kære dreng, som sidder på stolen nu her og taler om det. Bliver ramt med hovedet først på fliser, ikke? Og hun får at vide, at jeg resten af mit liv ikke kommer til at være noget værd. Altså, jeg kommer ikke til at kunne gå, jeg kommer ikke til at kunne snakke, jeg kommer ikke til at være noget som helst. Og det skulle verden så tro, at det var løgn. Fordi det, hun så gjorde, det var, at hun sagde sit job op, og så gav hun mig al sin tid sammen med min far. Men det, der var problemet på det her tidspunkt, det var jo, at vi boede i et land, som der ikke var så socialt. Det vil så sige, at det her med at tjene penge og være arbejdsløs, det kan man ikke. Det kunne man ikke i Bosnien. Så min far knoklede, røg ud af bukserne for at skaffe mad på bordet, mens min mor var på hospitalet. Ikke? Så på den måde, så havde de det rimelig hårdt. Så jeg vil nok sige, at jeg er nok ham der vikingmanden, fordi i dag, der kæmper jeg for, at jeg gør min far og mor stolte i forhold til, at de har givet mig livet, hvor trods af, at de har fået at vide, at de skal droppe det og glemme det. Ja, du er i hvert fald et stort... Du viser i hvert fald, at der var mange, der sagde, at du ikke kunne en pind, men at du så har udviklet dig til at kunne snakke og gå. Mm-hmm. Et hurtigt sidste spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig, er... I vikingetiden, der troede man jo på de nordiske mytologi. Tror du, Amia, at der eksisterer stadig sådan nogen, der tror på Odin og Thor og... Om de stadig eksisterer? Ja, folk, der tror på... Ja, i allerhøjeste grad. Jeg har en ven, som tror på Odin og Thor. Og jeg har en skolekammerat, som også tror. Så i allerhøjeste grad, eller tror stadig, men han er jo ikke min skolekammerat mere. Det gør han, dengang vi gik i skolen, når vi var venner. Så ja, det er der i højeste grad. Og hvad, han gik rundt med Thors hammer, eller hvad gjorde han? Ja, det gjorde han. Og han går stadig rundt med Thors hammer. Det er hans koran og hans bibel. Det er Thors hammer omkring halsen. Ja, ligesom midt af korset, som så ikke lige kan se nu, men ja. Ja. Men vi når desværre ikke mere i dag, for i dag. I skal alle tre have tusind tak, fordi I gad at være med og se de her to indslag. Og til dig, kære seer, tusind tak, fordi du gad at se med. Husk, at du kan se meget mere på vores hjemmeside, tv-glad.dk. Vi ses derude. Pas godt på jer selv, det er en farlig verden.